Kaffe! Den skulle bli den bästa samen i deras liv. Må, detta ska bli den bästa samen i mitt liv. Finno ikke på noe pjat, bestefar. Og behøver ikke være bange. Det er Per og jeg. Vi skal ha den beste sommer i hele vores liv. Sammen glædes vi fra den uforskyldte leg. Det er dejligt, bestefar. Det er dejligt. Og sammen vil vi forske i den dybeste alvor. Bestefar. Jeg kan ikke sove. Ja, det kan ikke jeg heller. Se sådan, lille Per, min dreng. Hvor bedstefar har de? Men bedstefar, jeg kan ikke sødle. Det kan ikke jeg heller. Efter morgens Videgaard Hansen Jensen Hanses roman kommer nu en historie om venskab mellem en liten ring og en gammel mand. Jeg kan ikke se mig. Skat, det kan ikke jeg heller. Bestefar! Bestefar, oh yeah.